Yes. Ja, jeg skulle lige til at sige tak, Sanne. Det er simpelthen en enmandshær. En helt fedt. Fantastisk. Jeg kunne tænke mig simpelthen at starte med at læse et vers fra 1. Peters brev, og så bede, og så ellers bare gå lige på. 1. Peters brev, kapitel 2, vers 9. Men I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk, for at I skal forkynde hans guddomsmagt, han som kaldte jer ud af mørket til sit underfulde lys. I som før ikke var et folk, men nu er Guds folk. I som ikke fandt barmhjertighed, men nu har fundet barmhjertighed. I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk, for at I skal forkynde hans guddomsmagt. Tak Jesus. Tak Jesus for dine ord. Tak fordi at det må tale til os i dag. Opmuntre og kalde på os og skærpe os her. Også den her formiddag. Også her Bredgade 108. At det her det må være et sted, hvor din ånd den virker. Og du må, at vores hjerte må være åbne. Og du må give os åbne ører og villige hjerter til at dit ord det kommer ind og gør sin gerning i vores liv. I Jesu navn. Amen. Amen. Yes, godt at være her. Det er simpelthen det er også skønt at være her og se. Jeg skulle lige til at sige keep up the good work. Se også hvordan at nogle mennesker bliver skiftet ud. Men Guds ord forkyndes herfra. Mennesker kommer og går. Guds rige består og hans menighed består. Altså, jeg blev simpelthen mindre om, lige snart jeg kom ind her, og jeg kan se, der er nogen, der bliver skiftet mere ud end andre, jo, kan man sige. Christian og Brita, det er simpelthen al ære til os, jeres trofasthed, og som søjle af den her menighed. Jeg blev mindet om det, fordi jeg var til sådan, Christina og jeg, vi har jo, det er jo ikke alle, der kender os, vi har tjent her i menigheden for 8 år siden, var vi her i 4-5 år. Ja, som præstepar. Og har nu været i gang med menighedsplantning i Kolding og har måttet opgive det, simpelthen fordi, at der var simpelthen der var for store udfordringer for at få banket hul. Vi fik banket hul, men det lykkedes ikke helt sådan, som vi gerne ville. Og vi har ikke fortrudt noget. Altså, vi brænder stadigvæk for menighedsplantning, og der skal bare plantes menigheder. Netop det her, det vi kommer ind og oplever her i dag, det er en bekræftelse af, vi skal simpelthen bare have plantet menigheder. Men har ellers arbejdet som lærer og skoleleder, og jeg var sammen med nogle skoleledere, og så mødte jeg tilfældigvis skolelederen for den skole, jeg gik på, en kristen friskole i Skovlunde, Thomasskolen, fra 1984 til 1988. 1983 til 88. Der gik jeg der, og så snakkede jeg med ham. Og det var ikke en mand, jeg kendte, og sagde, nå, hvordan går det så? Grete Brandstrup der? Nej, hun var der heller ikke. Frank? Nej. Peter Mikkelsen? Nej. Torben? Nej. Der var ingen. Jamen, hvor er I henne? Jamen, er det bygget om og bygget til? Ja, der var bygget det og sådan og sådan og sådan. Nå. Og så hørte jeg lidt, hvad sker der ellers? Og så kunne jeg ligesom fornemme, bygningerne var blevet ændret. Eleverne var ikke de samme, pudsigt nok. Der var ikke nogen, der havde gået til her i 30 år, ikke også? Og lærerne var skiftet ud. Men stadigvæk, så var man i gang med og have troen med i dannelsen, og man var i gang med at præsentere evangeliet på en naturlig måde i undervisningen på skolen, og så tænker, hold fast, det havde dem, der var med til at starte den skole, nok ikke set, at den bare blev ved og blev ved. De værdier, man proppede ind i den skole, blev bare ved med at generere. Mennesker kom og går, men det som er institutionen som skole, eller det som er, nu er det svært at kalde en menighed for en institution, men der er et eller andet ved at plante en menighed, der bare bliver ved, og bliver ved, og bliver ved. Også selvom mennesker kommer og går, så bliver menigheden ved med at være lys og salt, og bliver ved med at skabe sin frugt og sin nytte i verden. Så keep up the good work. Hvor er det fedt at være her og se, at menigheden bare bliver ved med at forkynde Guds ord, uafhængigt af mennesker. Jeg skulle lige til at sige, jeg har jo ikke
skulle lige til at sige, I ved jo, hvad I får, når I ringer til mig. og det er jo sådan, det er jo altid sådan en balance imellem at spørge mig om at tale om et eller andet, og så at jeg alligevel taler om det, der ligger øverst. Ikke også? Men jeg har prøvet at tage det her vers med, at I er et kongeligt folk. Men det er egentlig, jeg lige kommer til at pege lidt hen på, og det tror jeg, det kan jeg lige så godt gøre først som sidst, det er Johannes evangeliet, åbne jeres øjne og se. Det er simpelthen et grundlæggende vers for mig, men jeg vil gerne have de to vers sammen, så jeg håber, at I forstår, for det her. Der er ligesom, jeg har jo arbejdet med det her vers, I ved det her fra Johannes evangeliet kapitel 4, og så vers 33 og 35, hvor der står, jeg har mad at spise, som I ikke kender til, og så der står, siger I ikke, 4 måneder tager de nu, så kommer høsten, men jeg siger jer, luk jeres øjne op, se ud over markerne, de er hvide til høst. De er hvide til høst. Og der er et eller andet i det vers, som har forandret mig for altid. I ved også, jeg har prædiket over det her vers mange gange her. I ved, at jeg tror, det er snart 10 år siden, det er 12, det er wow, det er 16 år siden, jeg kørte hjem fra Randers ind i Kolding i toget, og jeg var faldet lidt i søvn, fordi jeg havde været op klokken 4:30 på arbejde i Randers. Det var den eneste måde, jeg kunne tage toget, så var meget tidligt op. Så jeg var træt, når jeg kom hjem der klokken 5 eller sådan noget lignende om eftermiddagen. Meget træt. Og så åbnede jeg mine øjne, da vi kom ind. Og det var lige udenfor Nørre Bjert, hedder det område. Og der var udstykninger, men der var også marker. Og der vågnede der, og jeg ved ikke, om jeg var, og hvor meget jeg sov, og hvor meget jeg var vågen. Jeg var forholdsvis vågen. Men I ved godt, der er sådan ligesom en gråzone der, ikke? Hvor vågen er man lige der, ikke også? Og jeg åbnede øjnene, og jeg kiggede ud over, og jeg så, markerne var hvide til høst, og jeg oplevede Gud, han mindede mig om det, og sagde, åbn dine øjne og se. Og jeg har gjort det her skriftsted til med min ven, kan man sige, fordi jeg tror, der er et eller andet her, som stadigvæk, og jeg har jo arbejdet med det i mange år, og jeg oplever stadigvæk, der er nye dybder i det, og jeg vil prøve at dele det med jer, fordi her inden for den sidste tid, der er nogle ting, jeg har... Havde jeg talt om det her, eller jeg ved, jeg har talt om det her for en 10-12 år siden her, så var det meget fokus på at åbne jeres øjne og se, at der er et Guds ord, der er en profetisk tjeneste, der er en kraft i evangeliet, som kan forvandle mennesker, og det er sandt, det er stadig sandt. Der er en timing ved at bevæge sig i Guds kraft, som vi alle sammen har brug for, og åbne op i at leve mere og mere. Altså, det ved I godt, når man først har fundet, corona er så et meget, meget dårligt eksempel, men fordi det er jo lidt kontroversielt, men så lad os bare tage mæslinger, eller hvad har man fundet en vaccine mod? Eller man har fundet en vaccine mod. Corona siger man, vi har fundet en vaccine mod corona. Når først vi har fundet en vaccine, behøver vi ikke at være bange for corona. Det, som kan redde en fra corona, kan redde os alle. Er det ikke sandt? Og det ved vi. Når først et menneske er frelst, er der nogen frelste her? Nogen, som ved, at Jesus Kristus er død for dem, og bekender sig til ham, og ved, at det ord har skabt en forvandling i mit liv. Jeg behøver ikke at frygte faderens dom, for hans nåde er over mit liv. Jeg er gået fra dom til nåde. Jeg kommer ikke til ulejlighed inden for en tronen. Jeg er et elsket barn i Kristus. Jeg har taget imod faderens gave, og jeg er nu blevet forvandlet. Før var jeg under dom, og det ved jeg. Jeg kender jo mig selv fra indersiden. Ikke også? Men nu er jeg gået fra dom. Der er jo ikke meget, hvis Gud han ser skævt til mig, så er der jo ikke meget håb på i livet her. Altså, det er jo bare, livet her er hårdt, og det bliver endnu værre. Altså, det er jo fra døden til livet. Jeg kommer til kort, men han elsker mig. Han lader sin nåde være over mig. Det er jo ikke, fordi jeg lige pludselig så får jeg medvind på cykelstien. Jeg har stadigvæk der er stadigvæk ting, som er hårde i mit liv, men han trøster mig. Der er stadigvæk ting, man bliver ked af, men han trøster mig. Der er stadigvæk ting, man går og kunne tænke sig var anderledes, men hans glæde er der i mit liv. Jeg er gået fra døden til livet. Hans nåde er over mit liv. Hvis hans nåde er over mit liv, wow, så er der noget for alle mennesker. Så er det jo en høsttid, for hans ord skaber forvandling i mit liv. Jeg har bare brug for at fortælle det til mennesker på en måde, så de kan forstå det. Fordi jeg ved, at den kraft, som jeg er blevet mødt med, den kraft, som har forvandlet mit liv, kan også forvandle dit liv. Så må det jo være en høsttid, for nåden er tilgængelig. Hvis nåden er tilgængelig for mig, så er nåden jo ikke først tilgængelig for dig om 4 måneder. Hvad er det for et evangelium? Så nåden er tilgængelig i dag. I dag er det nådens dag.
Sådan ville jeg have forkyndt det for fire år siden. Nej, det gør jeg stadigvæk. Giver det mening? Det er nådens tid i dag. Det er en høsttid i dag. Der er ikke nogen anden afgrøde, som man kan lægge i jorden. Det går jeg ud fra, Mindot. Det er du klogere end mig. Der er ikke nogen afgrøde, du kan lægge i jorden, og så, bum, så høster du den samme dag. Ikke mig bekendt. Nej, der er ikke nogen afgrøde, som du høster, eller som du sår og høster samme tid. Anden evangeliet. For der, hvor det bliver forkyndt og taget imod, der skaber det, hvad det nævner. Bliver Guds ord forkyndt som Guds kraft til helbredelse, troet på og taget imod, der skaber det, hvad det nævner. Ja, der, hvor Guds ord bliver forkyndt som Guds kraft til frelse, troet på og taget imod, der skaber det, hvad det nævner. Det kommer i jorden og skaber afgrøde og høst samme dag. Der er ikke noget, der er ikke nogen anden afgrøde, der har den kraft. Og det er det, som Jesus han siger, åbn jeres øjne og se. Men der er også noget andet, som han siger, og det har noget at gøre med det første vers. Så nu har jeg, det var lige et resumé af den prædiken, jeg holdt om det her for 6-7 år siden. Men der er noget andet. Hvad? Jeg kan ikke huske, hvor lang tid siden det er, men jeg ved, jeg har holdt den prædiken her. Det er sket. Men prøv at lægge mærke til, at der er noget andet også her. Og det her, jeg vil altid sige, prøv at lægge mærke til den afgrøde, prøv at lægge mærke til den såsæd, det ord, den kraft, der er i det, prøv at lægge mærke til det røre, det skaber. Det er en høsttid. Når du taler Guds ord, så kan det ikke være uden opmærksomhed. Og det kan godt være, at det nogle gange er negativ opmærksomhed. Nå, er du sådan en kristen, er du så sådan en hellig osv.? Så skal man lige, kender ikke det, så tager man lige en dyb vejrtrækning og tænker, hvordan siger lige det, hvordan fortsætter vi lige snakken her, fordi man kan tydeligt mærke en vis modstand imod, at hvis man nu siger, at jeg tror på Kristus, og så i dag er det jo at tro på Kristus mindre kontroversielt, end at sige, at jeg tror på familien. Så, men det, sådan er det jo så meget. Når man så siger, at jeg tror på Kristus, jeg tror på Bibelen, jeg tror på også Bibelens familieideal, så kan man godt lige pludselig mærke, at der kom der lige lidt modstand der, ikke også? Det kunne jeg godt tænke mig at snakke om, det kunne jeg godt tænke mig lige at se, fordi det mener jeg i virkeligheden også, at Jesus han tager op her. Der er mere end én ting, det er mere end bare ordets evne til at skabe opmærksomhed. Han siger også, prøv at åbne dine øjne og se. Fordi det, som vi lægger mærke til, han siger, jeg er nødt til at gå forbi Samaria. Der er tre ting her. Jeg er nødt til at gå forbi Samaria, fordi jeg ved ikke, altså jo, vi ved jo, at Jesus, han vidste alting. Men jeg tror i virkeligheden, når han er her, så er han både fuldt ud Gud, men han bevæger sig også som et menneske fyldt med den hellige ånd, altså inden for de rammer eller tilgængelighed, som du og jeg også har. Og han kan mærke, jeg har simpelthen brug for at gå forbi Samaria. Disciplerne har afskrevet Samaria, men jeg har brug for at gå til Samaria. Og på den måde, så taler han faktisk til dig og mig. Jeg siger, at er der nogen ting, hvor du tænker, at de der, dem går vi lige udenom. Siger helligånden til dig, at dem skal jeg faktisk gå til. Er det en samtale? Er det en brudt relation? Hvem er det, som Helligånden siger, dem har jeg faktisk brug for at gå til? Og det, jeg tror i virkeligheden, det var det, som Jesus han siger, jeg har simpelthen brug for at gå til Samaria. Om han havde set, jeg tror, der er en guddommelig aftale med nogen i Samaria. Jeg ønsker, at der er en kvinde, som møder mig, og som bliver til velsignelse for hele den by. Om han havde set så langt, det ved jeg ikke, men han havde i hvert fald brug for at gå til Samaria. Og han havde sådan han blev nødt til det. Og så sidder han så der, og så snakker han med kvinden. Og kvinden siger, han siger jo til hende, må jeg få noget vand? Og hun siger, hvad sker der lige her? Ikke? Og I kender historien, samaritanerne var dem, som nu kan jeg ikke huske, om det var assyrerne, det må være assyrerne, ikke også? Var det ikke assyrernes konge, der havde taget nogle, ført israelitterne i landflygtighed, og så havde taget nogle ikke-israelitter, og så havde flyttet tilbage til landet. Det var den måde, de ligesom kunne holde, når de besatte nye landområder, så kunne de holde lidt styr på dem, ikke også? Ved at flytte dem fra det ene sted, så flyttede de lidt rundt på dem. Og dem, der så var havnet i Israel og ikke var israelitter, havde fået en forskrift på
på, hvordan de skulle dyrke landets gud, og de var så havnet op med at dyrke det på Gerasimbjerget i stedet for Moriabjerget. Ikke? Det er det, som samaritanerne senere hen spørger. Moriabjerget var jo der, hvor templet det var bygget, det var der, hvor Abraham havde haft Isak op, og det var der, hvor David havde bygget templet. Gerasim var det bjerg, hvor israelitterne havde stået på og udtalt velsignelsen, da israelitterne gik ind i løfteslandet. Så det var ikke uden relation til jødedommen, det her Gerasim, men det var alligevel ikke det bjerg, templet blev bygget på. Og samaritanerne, de offrede og tilbad på Gerasim, mens jøderne, de offrede på Moria. Og det så jøderne selvfølgelig skævt til, fordi de havde fået Moria fra Gud, og det var de ret sikre på, så hvem i alverden var samaritanerne jo, ikke? Og de så lidt, og så videre. Ikke? Og i den grad så israelitterne ikke brød sig om at tale med samaritanerne. Så hun tænker, hvad snakker du med mig om? Og så siger Jesus, havde du vidst, hvem det var, der spurgte dig, så havde du spurgt mig, og jeg havde givet dig levende vand. Og her er der noget, der er to ting i det her, og så siger han videre, det vand, jeg giver dig, det vil i dig blive en kilde. Her er Jesus faktisk ind og han siger mange ting på en gang, og jeg bliver ved med at grave i det, men han siger i hvert fald to ting. Han profeterer og siger, det jeg giver dig, det er meningen, at det skal flyde fra dit liv. Altså, dem, der kommer til mig med et behov, dem, der kommer til mig med en sorg, dem giver jeg en sådan trøst, så de går fra mig og er trøstere. Dem, der kommer til mig med et ængstligt, uroligt hjerte, dem giver jeg en sådan ro og fred, så de går fra mig og bliver nogen, der stifter fred, og nogen, som giver ro, og nogen, som hjælper ængstlige mennesker. Dem, der kommer til mig og søger frelse, det er dem, jeg frelser og giver en møde med mig, så de går fra mig og taler frelse. Dem, som kommer til mig med sygdom og behov, dem lader jeg møde mig, og de går fra mig, og så taler de om helbredelse og lægedom. Det er jo det, Jesus siger til hende. Han siger to ting til hende. Han siger, han profeterer. Jeg lader dig komme tæt på mig lige om lidt, så kommer du til at gå bud for mig. For jeg er livets kilde, og du kommer til at drikke mig, og så bliver det møde med livet selv. Det bliver en kilde i dig, så nu kommer du til at gå herfra, og du kommer til at sprede liv og vidne om, hvor livet er at finde. Jamen, så en profeti, men han siger jo faktisk også, sørg for, at det, som du får fra mig, det bliver liv for andre. Fordi det, du får fra mig, hvis det bare bliver noget, som vi lukker inde, så bliver det ikke det, som det burde være. Og det er det, som ja, i virkeligheden, Jesus han sad jo her, disciplerne var ikke med. Disciplerne var der ikke. Det står der jo højt og tydeligt. Så Jesus har gået til disciplerne og sagt, Johannes, nu skal du høre, hvad der skete. Da I var gået, så kom der en kvinde, og hun spurgte sådan og sådan, eller jeg spurgte sådan og sådan, og hun svarede sådan og sådan, så sagde jeg sådan og sådan, og hun sagde sådan og sådan, så sagde jeg det og det og det, så sagde hun det, og så spurgte hun om det, men så svarede jeg sådan, og bagefter sagde jeg så, Jesus har med andre ord fortalt den her historie. Ja, med mindre at den samaritanske kvinde har fortalt det til Johannes. Det kunne selvfølgelig også ske. Men jeg er ret sikker på, at Johannes, eller at Jesus, synes, det var magtpåliggende. Nu skal du høre, her er der en god historie. Og bagefter siger han, åbn jeres øjne og se. Så der er noget i den her beretning, som jeg tror, Jesus ønsker, vi skal vide. Og det er ikke bare, fordi det er en god historie om en kvinde, der bliver frelst. Det er, fordi jeg tror, der er nogle ting om den måde, han håndterede en grænseoverskridende forkyndelse på, som han ønsker, vi skal vide. Og den ene er, dem, som kommer til Kristus, ønsker Gud, skal blive dem, der bærer livet videre. Det er dig og mig. Fordi jeg gik der også sådan lidt og tænkte, jeg tror da nok, jeg har prædiket nogle af mine bedste prædikner her i sin tid. Altså, jeg tænker, jeg kan da ikke lige vride noget nyt ud. Altså, jeg ved jo, jeg har jo ligesom et Guds kald, og det er til at forkynde det her, og jeg tænker, der er mange af jer, de her, der har hørt mine bedste prædikner. Og så blev jeg sådan lige lidt sådan, ah Simon, nu smiger du dig selv. Det handler faktisk ikke særlig meget om dig. Det handler faktisk om, at jeg også får lov til at være en kanal for Kristus ordet. Det levende ord.
Og så er det jo et, det kan da godt være, at det er det samme ord, som det, der også lød for 6 år siden. Men jeg har da en opmuntring, i hvert fald til mig, og måske også til dig. Det her, det har faktisk stået der længere, end jeg har forkyndt det. Det har stået der i mange år. Ja, mange tusind år. Og det skaber stadigvæk. Så det der med at tro, at det ikke tåler en gentagelse, det er, det tog er jo ligesom kørt, ikke? Det er blevet gentaget mange gange, og vi har brug for stadigvæk at høre Guds tanker og blive fornyet i vores syn, fordi Jesus han siger, åbn dine øjne og se. Og min bøn i dag er, at vi må se med Jesu øjne på høsten. Se, hvad er høsten? Hvad er det for en tid, vi er i? Fordi jeg tror ikke, høsten har med 4 måneder at gøre. Fordi så skulle de, altså, hvis det der det har stået der i 2.000 år siden, så kan jeg næsten regne ud, så må de 4 måneder være gået, ikke? Ja, det er i hvert fald 6 år siden, jeg læste først. Så de 4 måneder er i hvert fald for mit vedkommende for længst gået. Ja, godt. Jamen, jeg skulle bare lige. Så de 4 måneder er for længst gået, så det kan ikke rigtig have noget med de 4 måneder at gøre. Det må have noget at gøre med, at Jesus siger, kom og se med mine øjne. Se på ordet med mine øjne. Se på høsten med mine øjne. Lad os se på høsten, fordi jeg tror, den måde, han ser den samaritanske kvinde på, og møder hende på, og siger, wow, her er der en, som når hun møder mig, så bliver hun mit redskab til at gå bud for mig. Og nogle gange så står vi der og tænker, hold da op, der er godt nok lang vej endnu. Men Jesus han siger, bare de møder mig. Bare de møder mig. Hun havde sandsynligvis, det er meget mærkeligt, hvis man tror, at hun, fra hun mødte Jesus, lige var gået hjem og fået ordnet med de 5 andre og ham hun boede sammen med. Jeg tror faktisk ikke, hun helt havde fået styr på sit liv, fra hun går for Jesus, til hun begynder at vide for ham. Nej? Så med andre ord, så har Jesus profeteret over hendes liv, sagt, nu kommer du ind og møder mig, for jeg har set, hvordan dit liv det bliver, når du møder mig. Ligesom når han kom ind i byen der og så Jericho, ikke også? Alle så en pengepur, men Jesus han så, wow, der er en gavmild mand, han skal bare lige møde mig først. Ikke? Alle så en prostitueret, der vaskede Jesu fødder, men Jesus så, wow, der er et vidne for mig. Hun skal bare lige møde mig. Hun skal bare lige møde mig. Ikke? Så han så med helt andre øjne. Jamen han så sådan set også mig, hvor alle andre de så alt muligt, ikke også? Og jeg så simpelthen også, hvad kan jeg lige bidrage med? Jeg er generet, og hvad jeg nu ellers kunne finde på og tale ind over mit eget liv. Men Kristus så mig, og hvor er jeg glad for det. Og Kristus så dig. Kristus så dig. Han så forbi alle de ord, som vi sætter på os selv. Med tilkortkommenhed og så videre. Det er jo vores erfaring i en falden verden, at vi kommer til kort. Og det gjorde kvinden også. Men Jesus han så lige forbi, og han sagde, det her, jeg konstituerer min nåde i mødet med dig, konstituerer vores fællesskab. Min nåde er nok for, at vi to, vi kan være sammen. At vi to, vi kan være sammen. At vi som menighed kan være sammen. Fordi det er ikke vores vellykkethed, som ligesom konstituerer, som er forudsætningen for vores fællesskab. Det er hans nåde, som er forudsætningen for vores fællesskab. Både med hinanden og med ham. Og det er det fællesskab, vi indbyder til. Fordi hvis det var sådan, at man skulle have styr på alle ting, men så ville det jo, jeg ved ikke med jer, men så ville jeg ikke føle mig tryg. Beklager meget. Og det er selvfølgelig også lidt af en træls bekendelse for en præst. Jeg sidder og tænker, Simon, har du ikke styr på det hele? Nej, det har jeg ikke. Jeg er nødt til at forlade mig på nåden. Men jeg siger jer, hvis ikke alle kan føle sig velkommen i menighedens fællesskab, så er der ingen, der kan føle sig trygge. Fordi de her loviskheder, vi nogle gange sætter op, kasserer selv den bedste af os. Men nåden inviterer selv den værste af os. Så nåden er altså et godt sted at mødes. Er det sandt? Og det er nåden. Det er nåden, som Jesus han inviterer kvinden ind til. Han siger, kom ind og vær i mit fællesskab. Og det er nåden, hun går derfra med. Men en nåde, og det er det næste. En nåde, som ikke lægger skjul på noget. Nåden er sand. Men det er også kun på nåden, at vi for alvor kan tale sandt. Hvis det er sådan, det ved I også godt. Hvis det er sådan med, at vi bliver målt og vejet, at vi måler hinanden, så er det klart, så skal jeg da nok passe på med lige at tale sandt. Jeg har da ikke lyst til, at I ved alle de ting der. Så bliver jeg smidt ud jo. Er det ikke rigtigt? Så går vi sådan og putter os. Og vil ikke helt sådan komme helt clean. Vi begynder at fortælle historier. Pynter lidt på historierne.
Ja, men det er også sådan, nu skal vi bare høre her. Det går bare super godt i Kolding. Der er bare medvind. Og vi spiser godt, og vi så begynder man at pynte på historierne. Og i virkeligheden pynter man på sig selv. Og når man pynter på sig selv, så er det fordi, man ikke tør stå ved sig selv. I kender det godt, når man kommer ind i et rum, hvor man sidder og tænker, åh, bare de andre ikke opdager, jeg er idiot, ikke? Eller der bliver sagt et eller andet. Der bliver sagt et eller andet, og man sidder og tænker, det er jeg ikke helt enig med. Det synes jeg er mærkeligt, det der, og så videre. Man bliver så underligt ufri, når man ikke tør tale sandt. Sandheden sætter fri, men sandheden er nødt til at være på nådens grund, fordi ellers så bliver vi... Så nåden og sandheden, men det er det, Kristus kommer med. Han kommer med nåden, han siger, du kommer ind, og så møder du mig. Og min nåde og mødet med dig, det kommer til at forvandle dig. Men kald lige på din mand. Så? Er det ikke rigtigt? Kald lige på din mand. Siger, jeg har ikke nogen mand. Åh, der talte du et sandt ord, det er godt. Ikke også? Men Jesus, han er jo sådan lidt, ja, krudt i dig, du har 5 mænd. Han er jo meget, meget ærlig. Du har haft 5 mænd, og ham du har nu, det er jo så ikke din mand. Ikke også? Men meget ærlig, meget åben, og jeg vil ønske, at vi var så nådige, så vi kunne tale sandt. Så vi havde frimodigheden til altid at tale sandt. Sige, hov, du bor sammen med en der, er du blevet skilt med ham, den femte der? Du er den eneste sjette for mig. Ja, altså, hvad sker der lige der? Det er da fair nok at stille det spørgsmål. Men det er bedre at stille det spørgsmål direkte, end det er at gå rundt og putte med det. Er det ikke rigtigt? Sig, hov, ham der, du har der, hvad har I egentlig lige af planer der? I bor sammen, men I er ikke gift. Hvor er vi lige henne i det? Jeg tror faktisk, at hvis vi turer til de ting frem, og begynder at snakke om dem, og folk, de var helt sikre på, det er det ikke, for jeg er ikke i gang med at dømme nogen ud. Jeg spørger oprigtigt, hvad er jeres planer? Nu er I flyttet sammen. Er det, fordi det... Jeg tror på, at der er nogen, ting, som Gud foretrækker frem for nogle andre. Og det kan bare være svært at tale om, hvis det bliver en eller anden mål, vi måler folk på, hvor meget de fortjener til himlen, og hvor meget de ikke er. Der er kun én ting, der fører dig og mig til himlen. Det er troen på Herren Jesus Kristus. Så er det det. Så er vi ligesom alle sammen i samme båd jo. Så kan vi ikke begynde at dømme nogen ude. Det er Kristus, som er målestokken. Og vi bliver dømt på, om vi bekender os til Kristus. Det er det. Og det er det, der konstituerer vores fællesskab, og det er det, som Jesus han tager ind her. Og så begynder hun jo selvfølgelig også at tale religion. Og hvor er det svært for os ikke at begynde at tale religion? Og jeg har gået og kigget på det, og jeg kan bare se, det er så svært. Og jeg tror, det har noget at gøre med, vi ved, at det, vi har fået fra Gud, det sætter en standard i vores liv. Det er på en måde normativt. Altså det er sådan... Ja, der er en måde at leve på, som Gud han... Man kan ikke sige, jeg ønsker at følge efter Kristus, men loven er ligegyldigt. Fordi loven er en skygge af Kristus. Så hvis jeg ønsker at ligne Kristus, så gør jeg klogt i os og kigge på loven. Giver det mening? Loven er ikke for at frelse. Der er mange, der siger, at hvad kan man sige, så kom loven, Guds retfærdighedsstandard, og vi kigger på loven og tænker, hold op, der jeg kommer til kort, og så Gud han står og kigger på loven og tænker, det er ligesom sådan en rund klods i et firkantet hul, ikke også? De kommer nok aldrig til at opfylde mit retfærdighedskrav. Så jeg er nok nødt til også lige at give nåden. Okay, så får I nåden da. Jeg havde ønsket, I var så retfærdige her, men I er ikke så retfærdige, så her kommer nåden. Der er mange, der har den forestilling om, at fordi loven den er for skrab for os, så har Gud givet nåden. Men Gud ønskede egentlig, at vi skulle opfylde loven, men fordi vi er faldne mennesker, så kom nåden. Bibelen lærer os faktisk det stik modsatte. Fordi tanken i det her er, at nåden tjener loven. Men Romerbrevet er meget, meget tydeligt med, at loven tjener nåden. Loven blev givet med det formål, ikke for at frelse, det har aldrig været hensigten, men for at vise behovet for nåden. Det har altid, altid været Guds hensigt, at vi mødes på nådens grund. Altid, altid. Det har altid været Guds hensigt, at det skulle være et nådigt fællesskab. Altid. For han er en hellig Gud. Der er ikke andet ståsted. Vi kommer aldrig til at mødes på vores fuldkommenhedsgrund. Jo, i Kristus. Giver det mening? Så loven tjener nåden og ikke omvendt. Og jeg tror, at vi falder så ofte i, at vi begynder at måle hinanden på loven. Igen og igen.
Så begynder vi at tænke på, hvem tror du, det mest sandsynligt kommer i himlen? Er det en bekendende muslim, eller er det en praktiserende homoseksuel? Og så begynder vi at snakke om alt det der. Det vi i virkeligheden skulle snakke om er, bekender de sig til Kristus? For der er altså ingen, der går fortabt, fordi de gør det ene eller det andet, men alene, hvis de ikke bekender sig til Kristus. For der er kun givet et navn, hvorved der er frelse, og det navn er mægtigt til at frelse. Så enhver, der bekender sig til det navn, bliver frelst. Så det er det, vi snakker om. Er de, tilhører de Kristus, eller tilhører de ikke Kristus? Det er det, som er vores målesnor. Og hun begynder at snakke, er det det ene bjerg, eller er det det andet bjerg? Og vi begynder også nogle gange, jeg er ret sikker på, at jeg voksede op i en kirke, hvor man ret hurtigt ville have sagt, selvfølgelig er det Moria, hvad er det for et dumt spørgsmål? Jeg er ret sikker på, at jeg voksede op i en menighed, der hurtigt ville svare Morias bjerg. Og hvor mange gange er vi ikke sådan, men Jesus han ændrer det ikke. Og jeg tror, han har en dagsorden her. Han siger, at de religiøse spørgsmål er ikke så vigtige. Det, som er vigtigt, det er det ånd og sandhed. Og det tror jeg, og jeg tror, det kommer til at udfordre os, fordi vi er så dygtige til at snakke om det ene eller det andet bjerg. Men det, som Jesus siger, er vigtigt, og han siger ikke bare, det er vigtigt, og han understøtter, hvorfor det er vigtigt for ham. Det er, fordi det er vigtigt for faderen. Det kan ikke være vigtigere, når det er vigtigt for sønnen og for faderen. Så er det vigtigt for os, per definition. Og han siger, det er ikke vigtigt, om det er det ene eller det andet bjerg, men det er, om det er ånd og sandhed. Giver det mening? Og det er det, han går ind og kigger på. Er det det ene eller det andet? Er det ånd og sandhed? Er det ånd og sandhed? Er det ånd og sandhed? Hvorhenne ligger din tilbedelse henne? Det er ligegyldigt, om det er det ene eller det andet bjerg, så længe det er i ånd og sandhed. Og der tror jeg, vi nogle gange bevæger os som menighed og gerne vil begynde at snakke religion, fordi det er, nu bliver det sådan lidt, jeg har lagt mærke til, at det er nemt at være bibeltro, hvis ikke man behøver at være relevant. Giver det mening? Det er også nemt at være relevant, hvis ikke du behøver at være bibeltro. Det er også nemt. Og jeg kan se, at jeg dumper i det igen og igen. Jeg snakker Gud og Jesus med alle dem, som jeg ved, vi på forhånd er enige. Og så når jeg går ud med folk, hvor jeg er i tvivl, så pakker jeg det væk. Er nogen, der kender lidt det billede? Og det kan jeg se, at det er som om, at bibeltroen eller kristentroen, den nogle gange kan, hvad kan man sige, den kan have sådan lidt en selvforstærkende effekt, fordi når man så kun snakker bibeltro med dem, som man i forvejen er enige om, så kan det blive sådan noget, så begynder man at diskutere bjerge og sådan noget. Ikke? Så begynder man at fordybe sig ned i, er det det der, eller det der, eller det der, eller det der, ikke? Så er det lige pludselig så som om, at ånd og sandhed er ikke længere nok, fordi nu er vi jo de rettroende, og så kommer der nogle bekendelser, som i virkeligheden kun er beregnet til at få bifald for folk, som man i forvejen er enige med. Er nogen, der, sådan nogle prædikner har jeg også holdt en del af. Og det, jeg tror i virkeligheden ikke, det er det, som er kernesagen. Jeg tror, kernesagen er at tage Kristus med ud blandt mennesker, som ikke kender ham, og tale om det på en måde, så det er relevant. Og det er svært. Det er meget svært. Ja, og jeg har set også, så gør man nogle gange en fejl. I stedet for at prøve at gøre det relevant, fordi det kan nogle gange være svært, så kompenserer man for det. Fordi man ved godt, at Guds kraft, eller Guds ord, er en kraft til frelse. Ikke også? Jeg skammer mig ikke over evangeliet for det Guds kraft til frelse. Og så kan man nogle gange sige, det er svært at tale om det på en måde, så jeg ikke skammer mig. Så jeg kompenserer for det med en dyrket manglende situationsfornemmelse. Puh! I snakker bare, de ryger bare til helvede alle sammen. Så sådan, jeg tror simpelthen ikke, det forløser Guds kraft der. Altid at krumme tær. Altså, det bliver slet ikke forkyndt på en måde, så det bliver Guds kraft. Fordi der er ingen, der sidder og tænker, de hører bare helvede, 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 ikke? Giver dem ind. Bare gå ind på Facebook. Altså det er eminent. I øvrigt er det godt til alle, der vil dyrke mangel på situationsfornemmelse. Det er jo meget tydeligt. Der bliver sagt nogle hister her. Men jeg tror virkelig, at vi skal forkynde Guds ord på en måde, så det er relevant. Jeg siger ikke, at vi skal fjerne forargelsen ved korset. Men der er en tid, og der er en måde at tale om evangeliet på, hvor du simpelthen bare kan tale om korset og om Kristi blod på en måde, så det er frigørende. Så det er liv. For mennesker, vi lever altså i en tid, hvor vi kan tale om Kristus.
Vi skal veje vores ord nøje, men vi skal bestemt ikke gå udenom opgaven. Vi skal tage Kristus med ud, der hvor han virkelig kan gøre en forskel. Der hvor ordet virkelig kan gøre en forskel. Altså mange af jer, I har jo hørt nok til at blive frelst og komme i himlen altså. Er det ikke rigtigt? Nå, jamen, men jeg tror stadigvæk, vi har brug for, at Guds ord skubber os. Og jeg tror, den retning, Gud skubber os, det er ud til mennesker, som ikke har oplevet den glæde og den forvandling, som du og jeg har oplevet. Og vi skal lade Guds ord skubbe os. Og jeg tror, Jesus han siger, er I godt klar over, lige ude på den anden side af muren, der er høsten. Hvis I bare vil gå ud på den anden side og tale om det på en sand og nådig måde, så vil I se, hvordan mit ord stadigvæk er kraft til frelse og helbredelse og frihed og genoprettelse. Tal sandt, tal nådigt, så vil I se, hvordan mit ord det forvandler mennesker. Og jeg tror, der er masser af mennesker, for hvem evangeliet vil vende op og ned på deres liv. Ligesom det har vendt op på dit og mit liv. De har bare ikke fået det fortalt på en måde, så de forstår det. Og der har vi et ansvar, og der skal vi se. Jeg tror i virkeligheden, ordets forkyndelse på en relevant måde er din og min kaldelse i dag, og at det vil skabe, hvad det nævner, som det altid har gjort. Vi behøver ikke at vente 4 måneder. Vi kan gå ud, og så kan vi tale om Guds ord til mennesker. Vi skal selvfølgelig gøre det på en måde, så det ikke bliver tokrummende. Vi skal ikke kompensere for vores manglende frimodighed. Vi skal arbejde med Guds sandheder, så når vi med frimodighed kan sige, jeg tror på Jesus Kristus. Jeg tror på han, at den, jeg har stået med så mange kirkefremmede mennesker, så jeg er et privilegium, men jeg øver mig jo. Men jeg øver mig også, og jeg kan mærke, at jeg har brug for at øve mig. Men jeg kan i dag stå og snakke med mennesker og sige, jeg tror på beretningen fra Bibelen og med evangeliet, at Jesus giver sit liv for dem, der prøver at slå ham ihjel. Og at det forkynder mig en sådan noget, som forpligter mig i relation med dig og med andre mennesker. Det kan jeg i dag sagtens sige, og jeg oplever ikke modstand imod det. Når jeg snakker om næstekærlighed og snakker om at Gud han har skabt mennesket med et formål, så oplever jeg faktisk ikke modstand imod det. Men det kræver, at man øver sig i at tale om det på den rigtige måde. For det kan godt blive tokrummende, og så forløser det ikke rigtig den kraft. Men jeg tror, det er Guds hilsen til os i dag. Og prøv at lægge mærke til, hvor dygtig han er. Hun vidner, siger, her er der en, som har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort. Med andre ord, mit liv lå fuldstændig bredt ud. Ingen mulighed for at lade noget være i dunkelheden, men hun følte sig ikke frastødt. Gid vi var sådan en menighed. Gid vi var sådan Guds børn, så vi kunne tale sandt lige ind i menneskers liv og få al dunkelhed, for alle mennesker har noget. Trust me. Det har jeg levet alligevel længe nok. Der er ingen, der har styr på det hele. Alle mennesker har et eller andet, som de vil ønske forblive i det dunkle. Og der har de brug for et ord, der sætter fri. Det har de brug for, at nåden finder dem. Det har de brug for en åndsfyldt menneske, som tør tale sandt og nådigt ind i deres liv. Og så vil I bare se, hvordan at Guds ord stadigvæk sætter fri. Det genopretter, det frelser, og det fører mennesker ind i samfund med ham. Det vender op og ned på mennesker, som render rundt og tænker, kan jeg vide, om der er noget for mig? Kan jeg vide, om Gud han ser til, siger god for mig? Ikke også? Og der kan vi få lov til at forkynde Guds budskab ind i deres liv. Gud siger god. Gud er jo alle menneskers frelser. Der er bare mange, der ikke har taget imod det, som allerede er betalt for dem. For det er jo allerede betalt. De mangler bare at få de gode nyheder fortalt og forkyndt. Er det ikke sandt? Vi tror på, at Guds ord er Guds kraft til frelse og til lægedom. Og vi har gået og Christina, vil du ikke? Vi har egentlig snakket om, hvordan skulle vi gøre det her. Og jeg har aftalt med Christina, hun fortæller om, fordi hun er faktisk senest oplevet, hvordan at ordet bare blev til velsignelse for mennesker, fordi du tog frimodighed til dig. Nej, det er fordi, jeg har brugt min tid. Eller hvad? Okay, er der lyd på? Yes, okay. Det var godt. Jeg vil gerne starte tilbage til, da vi begyndte at rejse til Sydamerika her for, når det var i
13 måske, tror jeg, vi rejste til Argentina første gang sådan, sammen. Og oplevede en kaldelse i forhold til det med at rejse til Argentina, i forhold til at lave kampagner, i forhold til at arbejde med menigheden dernede. Og vi har set rigtig mange mennesker blive helbredt, mange mennesker blive frelst. Vi har stået og bedt for folk, hvor vi bare har oplevet, hvordan er svulst og så videre, er forsvundet mellem hænderne på os, når vi har stået og bedt. Og vi har hele tiden sagt, at vi rejser til Argentina for at bringe det med til Danmark. Vi ønsker at se det, som vi ser i Argentina, det ønsker vi at se i Danmark. Og så har vi rejst år efter år efter år ned til Argentina, set en masse ting og fortalt om det, når vi kommer hjem. Og så ligesom blevet ved det. Og så her i foråret, så efter corona, har vi jo ikke kunne rejse i nogle år, og så skulle vi afsted til Argentina. Og lige pludselig slår det mig det her med, at vi siger, vi tager det med for at bruge det i Danmark, fordi vi ønsker at se det ske i Danmark. Men vi har jo kun fortalt vidnesbyrd om det, vi oplevede derude. Og så har jeg en kollega på mit arbejde, som har en tarmsygdom, og den var i udbrud, og hun havde det så skidt, og hun rendte til alle mulige undersøgelser, og de vidste simpelthen ikke, om de kunne gøre noget for hende. Og så ved I godt det der med, når man kan mærke, nu siger Gud, at jeg skal sige noget, og man mærker den der hjertebanken. Jeg tænkte, hvordan får jeg fortalt hende egentlig om alle de ting, vi oplever i Argentina? De ved godt på min arbejdsplads, jeg lærer, de ved godt, jeg er kristen, men det er jo ikke sådan noget, vi sådan går og snakker om. Og så oplever bare det her, jeg vil sige til hende, vi rejser til Argentina, og der beder vi og for syge, og vi oplever de her ting. Så må jeg ikke tage dig med i mine bønner. Jeg tænkte, det var sådan rimeligt. Sådan nede på jorden, må jeg ikke bare tage dig med i mine bønner. Og så siger hun så, vil du ikke bede for mig nu? Wow. Derinde midt på arbejdet, jeg tænkte, hold da op, en frimodighed. Og så siger hun også, vil du ikke lægge hænderne på mig? Jeg blev sådan helt overvældet af den her ting. Jo, det vil jeg gerne, og jeg bad for hende. Og jeg har bedt for hende mange gange, og hun er ikke blevet helbredt, men hun oplever noget hver eneste gang, og kommer og fortæller mig, nu er der sket det her, nu er der sket det her. Og hun har selv den her med, vil du ikke blive ved med at bede for mig, indtil jeg er fuldstændig helbredt? Og hun har fortalt det til sin mand derhjemme, og han har sagt, du skal bare få hende til at blive ved med at bede for dig. Og den der tro, som jeg egentlig oplever, når man begynder at åbne op og sige, må jeg bede for dig? Så tænker jeg faktisk, også det som Peter, som du startede med at læse det her med, I er jordens salt. Hvis saltet mister sin kraft, og det gør det, hvis man går og putter med det, eller sætter sit lys under en skæppe, så mister det sin kraft, og så bliver det ikke til noget. Men hvor er det vigtigt, at vi åbner vores øjne og ser, at høsten den er faktisk lige derude i vores dagligdag, lige derude, hvor vi er. Og jeg bliver ved med at bede for min kollega, indtil jeg ser, at hun er fuldstændig helbredt. Og jeg tror på, at vi kommer dertil, hvor hun skal blive helbredt. Men hvor er det vigtigt, at vi siger, at vi er jordens salt. Vi er salt lige præcis der, hvor vi er sat. Og også selvom vi måske bare åbner døren en lille smule op og siger, okay, nu prøver jeg bare lige på en lidt neutral måde at sige, må jeg tage dig med i mine bønner? For jeg synes faktisk, det var næsten at gå så langt tilbage, så man kan næsten ikke være mindre evangelistisk i sin måde at tale med sine kollegaer på. Og så alligevel så oplever jeg, hold op, den bliver grebet med det samme. For der er en hunger efter at møde Gud. Der er en hunger efter at møde en, som vil røre en, som vil helbrede en, som vil gribe en. Og hun begynder også at sige, jamen jeg tror jo på Gud, jeg tror jo på Jesus og det med kirken, og jeg kan jo godt høre, at hun er vokset op i selvfølgelig den kristne tro, og har det ude i et eller andet, men når det alt kommer til alt, så er det jo alligevel der, hun har sit ståsted. Sanne, kan vi ikke synge den sang, som vi sluttede af med lige inden Simon han gik på? Og så de rejser sig op og tilbeder Jesus sammen, og så kunne jeg godt sige, det ved jeg ikke, mødeleder, hvis du er kommet og tænker, jeg har simpelthen brug for at få den frimodighed ind i mit liv. Jeg har simpelthen brug for, at nogen står sammen med mig og beder sammen med mig om, at jeg må få frimodighed til, når jeg er sammen med mennesker på min arbejdsplads, i min familie, sammen med dem, som ikke kender Gud. At jeg må få en frimodighed og gribe den lille åbning, der kan være engang mellem at sige, jeg tror på, at Gud han kan møde dig. Jeg tror på, at Gud han kan møde dig, når du står i den her sorg, eller når du står i de her problemer. Jeg tror på, at Gud han faktisk ønsker det bedste for dig. Så må jeg bede for dig. Så hvis du bare har brug for nogen at stå sammen med, og bede den bøn sammen, så kom herop, så vil vi bede sammen. Der er ikke noget, vi heller vil, end forløse Guds kraft ind over mennesker. Du må få frimodighed til at tjene ham, og til at være lys og salt. Ja. Yeah.